Jo, hvad er det sammen, og velkommen tilbage til endnu en video på min second kanal i dag, som så til titlen, så skal man se alle, eller de trøjer, jeg kan finde, alle mine fodboldtrøjer, og ja, vi starter med den her på nu, og det er Tottenhams gamle, skal jeg sige, udbanetrøje, og ja, den er godt nok fake, men det er en fodboldtrøje, så man kan ikke rigtig blive med nogen. Og ja, det kan ud til at holde med Tottenham. Og følge bag på fordi sådan. Ja. Så husk at I kan godt så husk at subscribe til den her kanal, så jeg kan uploade mere videoer på den her kanal. Så ja, så er der har vi ja, en gammel 2 sæsoner siden, gammel OB-trøje. Og de er selvfølgelig rykket ned, så det er jo great. Så selvfølgelig, så står den væk der bagpå, for jeg hedder væk til efternavn. Ja, så nej, det er ikke fordi jeg vil have lavet en transfer, eller hvad. Så har jeg nok flere sagt det. Nå, videre til næste trøje. Og det her er en landsholdstrøje. Og ja, den er faktisk meget fed, den synes jeg. Den er clean, og så er logoet, det synes jeg er fedt nok med. Sådan her halv kan se det. Og så er selvfølgelig Skov Olsen bagpå. Det kan selvfølgelig ikke se, fordi det er fucking spejlvind. Det er fedt. Yes. men ja, som I kan nok godt se, at det er. Ja, det der står. Ja. Jeg håber i hvert fald vidste, at det var nummer 11, han havde. Så gør det meget nemt for mig. Men vi prøver lige hurtigt. Ja, så. Ja. Så kan man se. Jeg kan først se, at det er på mit fjernsyn. Det er det, jeg bruger det til. Okay. Det ser som et ansigt. Det kan jeg se. Så kan jeg se sådan der. Nej, okay, yes. Jeg skal lige svare den der. Nej, okay. Nej, sådan der. Så. Så er vi til min nummer 3 trøje. Og det er simpelthen Danmarks nuværende landsholdstrøje. Den her synes jeg, den er fucking fed. Fordi den har lidt det her 1992 vibe over, så det kan jeg rigtig godt lide. Og så Mikkel Damsgaard bagpå. Fordi min mainkendte selvfølgelig hedder Damsgaard DK. Den kan jeg tror jeg ham. Selvfølgelig skulle jeg det. Og nej, jeg kan ikke få noget fucking sammen. Okay. Jeg lægger det bare sammen, hvad jeg tror det gør. Yes. Så har vi min så har vi en til Tottenham, tror jeg her. Det er den samme, den er ægte, den er ikke fake, den her. Det er simpelthen igen deres udbanetrøje, og det er så med Dan Juma, som I ser. Det er altså ikke bare noget, der det er rigtig trygt der, så det er rigtig trøje. Så har vi næste trøje. Det er en gammeldags Tottenham trøje. Det er deres trøje fra under Contador. Jeg tror det er 2022 sæsonen. Og ja, hvor sådan han havde sit gennembrud. Jeg tror det er det år. Og selvfølgelig sådan bagpå. Så det er jo mega nice. Det er det jo. Så går vi videre til, jeg har lige jeg har mit tøj hernede lige pt. Så det er jo det mega for mig her. Så har vi her. Det er sådan ikke rigtigt. Jeg tror ikke det er ikke rigtig hold. Men det er ikke det få, tror jeg. Simpelthen den her mega fede Copenhagen City, tror jeg det bare hed. Trøje. Og ja, så synes jeg bare, at det er en rigtig fed trøje faktisk, fordi ja, hvis sådan noget står Copenhagen, eller København, på den romer tal med at skyde på. Så det er faktisk fucking nice. Ja, og så har vi her, vi har en til. Den her, bare en helt clean, ingen navn bagpå, landsholdstrøje. Den er mega fed. Ja, eksempel jeg har der med. Bum. Ja, Just. Der er mere hernede i bunkeren. Nej. Jeg skal snakke, hvem jeg har her på. Det er Tottenhams gamle hjemmebane, tror jeg, for sidste sæson, med sådan bagpå. Og den er værd at gå i stykker, fordi den har brugt rigtig meget. Jeg kan se, jeg har den på mange gange.
Ja, jeg har haft den på mange gange. Og det skyldes, fordi jeg er kæmpe Tottenham-fan. Jeg skal bære trøjen. Ja. Og ja, så... Jeg får lige fundet nogle flere trøjer, og så tænker jeg, at jeg vil lige skal se dem også selvfølgelig. Det er klart, hej. Og så går vi videre til de næste trøjer. Jeg vil vise den her, for jeg tænker også, det er sådan en rigtig fodbold. Det er ikke rigtig på trøje, men det er sådan en... Det er sådan, jeg er på om vinteren, når det er koldt. Sådan en Spurs helseklæde, sådan en. Lige sådan... Nu fryser mig i hvert fald ikke. Synes jeg ikke. Den er mega cool. Ja, så har vi... Oh shit. Så har vi en meget retro en. Ikke retro, men en gammel PSG hjemmebane. Det var den sæson, hvor de fik Neymar. Og ja. Yeah. Jeg forstod Neymar-fan, indtil han skiftede. Ja. Men jeg tænkte, at jeg skulle have en PSG, tror jeg, fordi det var på tilbud. Ja. Så har vi næste trøje. En gammel igen. Tottenham trøje. Og ja, det er mega fed. Og så kan man sige, ja, den har været igennem ild og vand, kan man sige. Nu skal vi lige spille en sådan trøje, det er klart. Så har vi sidste trøje for den her omgang. Jeg får, det kan jeg se det senere. Har vi simpelthen en EM 22 Danmark trøje med Willy Christian Eriksen, det år han faldt om. Det har jeg ikke tænkt mig at snakke mere om i. Så yes, men den er jo mega fed, fordi den har de her bølger. Ja, den har de her bølger, som er jo næsten en sang. Og så har vi i kraven. Jeg kan ikke se det på kameraet. Kameraet her. Ja, der er jo de her ting, der står der i det. Ja, er det der. Jeg synes, det er mega fedt. Det vil jeg lige altså. Og ja, så de tror jeg ikke kan finde, men jeg ved, jeg har dem. Det er, jeg har en Nigeria hjemmebane, tror jeg, fra 2018. Det er VM. Og det kan jeg ikke finde. Så, ja, det er træls. Og så er en trøje, jeg har bestilt hjem. Det er en Tottenhams nye hjemmebane trøje med Malson bagpå. Nummer 10. Fordi Kane har skiftet jo, så det er jo... Yes. Og ja, så har jeg en Hugo Lloris trøje fra 2019 sæsonen. Og ja, den er også... Ja, så den kan jeg ikke finde nogen steder. Så ja, det var den egentlig gemt fundet. Så har vi... Så har vi en Christian Eriksen trøje fra Tottenham. Han har spillet Tottenham hans sidste sæson i Tottenham. Og ja, den kan jeg ikke finde. Jeg ved bare, jeg har den her sted, men jeg kan ikke finde den. Jeg tror, den er mit skab, men jeg kan magte til det råd af den. Og så tager jeg mere. Jeg kan sige, hvad jeg har haft, men jeg kan ikke huske, hvad fanden jeg har haft. Jo, jeg har haft en gammel Liverpool trøje, det er fordi jeg ikke sige noget. Ja, jeg tror også ikke, der er så meget mere. Men selvfølgelig, altså, hvis I ikke ved det, jeg skal sige nu, jeg samler på, tror jeg. Så det er meget fedt at have de her retro trøjer. Jo, for at sætte mit hår, det er helt fuldstændig. Jeg har jo Danmarks trøje for dengang de spiller EM. Så har jeg købt, eller min far har købt, ja, jeg har brugt mange penge. Så har jeg simpelthen taget for dengang de spillede EM, VM, så nu EM-kval. Så det er mega nice. Men jo, så har jeg også... Jeg har... Vent, den her skal jeg skuffe. Bro, jeg er sikker på, at den er hendes fucking... Bro. Hvad sagde den der? Så jeg får sat kameraet lige ud, så jeg vidste, det er ikke sådan en trøje, men det er simpelthen en elgammel, kan jeg sige, Barcelona trøje. Og den her, den er så gammel, fordi det er Messi. Det er jo Messi, det er jo ham. Og ja, den er altså ikke fake. Jeg tror faktisk, den er købt på, Camp Nou shoppen. Fordi, ja, kontakter. Ja. Men den synes fucking altså, jeg har ikke brugt den så meget faktisk. Så skal jeg til at gøre det nu, faktisk ikke gøre nu, men altså. Men jeg skal til at gå lidt med den. Ja. Det var simpelthen det.
for min trøje samling indtil videre. Altså, jeg skal have mange flere trøjer. Det er klart. Men så med det fra denne video her. Og videoen her. Jeg kommer til at optage igen, når der er, jeg får min Madison trøje, fordi den trøje, den glæder jeg meget til at se, og den skal vi selvfølgelig også se. Men hvis ikke I har set den med, så er det at se. Men ja, jo, jeg har sgu det. Jeg har Tottenhams træningstrøje fra forrige sæson, og fra 2021 sæson. Og jeg har sgu også en gammel Madison her trøje med pop bagpå. Den har spillet for godt. Og ja, men jeg overvejer faktisk også at købe en Rasmus Højlund Manchester United trøje, men han har ikke fundet nummer endnu. Så ja, men nu skal jeg sige tusind tak, fordi I derude så med på denne video her. Husk at like til min kanal, så jeg kan uploade mere herinde. På den her kanal kommer der vlogs, når der sker noget i mit liv. Og sådan nogle videoer her, som jeg laver lige nu. Og ja, men husk, okay, prøv en gang. Får vi 5 likes, så laver jeg en roomtour. Ja, fordi jeg ved ikke, hvad de vil. Der er ikke nogen, der spørger om det. Men jeg synes stadig, de skal... Hvis vi ser en roomtour, så like, fordi det viser bare, det vil, og det er nice. Så jeg husker bare at subscribe, så får vi i næste video. Hej hej. Meningen var nu, at videoen skulle være færdig, men som jeg lovede, jeg har fået en nyt hjemmebane til Tottenham trøjen med. Også Madison bagpå, og ja, det synes jeg også lige skulle med. Jeg synes den er mega fed, fordi at den har, det kan man ikke se på kamera, men den har sådan nogle striber her. Det er sådan nogle, det er noget, det der med stadion. Så trøjen her er inspireret af stadion med de her, ja, hvad hedder det, sådan mærkelige ting. Men ja, nu vil jeg simpelthen sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Så forhåbentlig på en video på den der kanal her. Jeg prøver at blive lidt mere på den kanal her, men det sker ikke så meget i mit liv, så det, ja. Men husk at like og subscribe. Og vi går over til næste video.